Den knastørre sommer får nu konsekvenser for festivaler, byfester og bryllupper landet over. På Nibe Festival, der begynder i dag, er der indført et totalt forbud mod pyroteknik med flammer og fyrværkeri fra scenekanten, når kunstnerne skal forsøge at tænde op under publikum. Vi vil da hellere aflyse et sceneshow med noget pyro, end vi vil have ild i skoven. Det er følgende af det landsdækkende afbrændingsforbud, som blev varslet i går, med virkning fra middagstiden i dag. Jeg håber, at gæsterne på festivalen vil synes, at musikken er god, og jeg håber ikke, at det er fyrværkeriet, de er kommet for at se, for så kan de godt gå hen og blive skuffet, lyder det fra sekretariatschef i Danske Beredskaber, Bjarne Nygaard. Hidtil har de nordjyske kommuner modsat de fleste andre ellers ikke haft et decideret afbrændingsforbud, men i stedet opfordret folk til at tænke sig grundigt om. Læs også, ingen ild i helvede, dansk festival får forbud mod flammer på scenen, men nu er afbrændingsforbuddet totalt, og situationen taget i betragtning er det også helt okay, lyder det fra Nibe Festival. Vi vil da hellere aflyse et sceneshow med noget pyro, end vi vil have ild i skoven, siger sikkerhedschef på festivalen, Ernst Winter Hansen. Udover at lægge låg på ild og flammer på scenen, er sikkerhedsfolkene også meget opmærksomme på den risiko, der kan være i campområdet. Vores campfolk går rundt med rygsække med trykvandslukker i og bevæger sig konstant frem og tilbage for at holde øje med, at der ikke er nogen, der tænder åben ild eller stearinlys, eller hvad de ellers kan finde på, de unge mennesker. Bryllupper og byfester rammes også afbrændingsforbud på Fyn og i Københavnsområdet har allerede betydet, at både Tinderbox Festival, Tivoli og Copenhagen har været nødt til at droppe pyroteknikken, og det gælder også ved flere byfester og bryllupper. Jeg er lidt bekymret lige nu. Det må jeg ærligt indrømme. Hos Ildbjerg Fyrværkerifabrik i Salling holder man årligt mellem 50 og 60 fyrværkerishows til små og store begivenheder rundt omkring i landet, men nu betyder tørke og forbud aflysninger. Jeg er lidt bekymret lige nu. Det må jeg ærligt indrømme. Det ser ikke ud til, at der er regnvejr nu og de næste 2-3 uger, og det vil komme til at koste jobs for os, siger indehaver Kjell Jørgensen. I nogle situationer kan det dog alligevel lades at gøre at stable et show på benene. Det kan ske med alternativer som konfetti eller brug af specielle former for kemi, eller hvis man placerer fyrværkeri i affyringen på vandet. Det skete så sent som i sidste weekend til et bryllup, hvor Kjell Jørgensen krudt blev skudt af fra en tømmerflåde, som blev trukket ud i vandet af en privat fiskekutter. Hvis vi kan komme ud på vandet, kan vi få lov til det. Ellers kommer det til at knibe, og der er jo ingen mulighed for at skubbe affyringerne til et senere tidspunkt, siger han. Indtil i dag har afbrændingsforbuddet været gældende i 73 af landets 98 kommuner.